Er det nu? Ja. Okay. Appelsin. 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 Eller god jul. God jul. Og godt nytår. Godt nytår. Til hvem? Lige til Per og Candice og Kurt og Rachel og alle børnene. Ja. Vi sidder her i Aarhus og hygger os med gløgg og alle mulige godter. Mm. Og ja. Og det er dejligt vejr. Mm. Det er dejligt Det har vejr. været solskin i dag. Det er solskin i dag, ja. For en gang skyld. Ja. Og så har vi fået en juleko. Mm. Med vinger. Med vinger. Mm. Skal vi lige prøve at vise den? Så skal det gå hurtigt. Ja. Juleko med vinger. Jamen, så skal du gå med. Nå. Okay. Okay. Ja. Så. Kan du se den? Så skal der lidt lys på. Sådan der. Ja, den er flot. Farvel. Ha' en god jul. Ja. Appelsin. Appelsin.